Først om i dag, der skal vi lave en video, og vi skal spille Please Donate. Så lad os bare prøve at komme i gang. Så lad os lige skrive Please Donate Me. Please Donate Me. Så skriver du med please. Kom. Det er vores første donator for en video. Gør det seriøst. Nej, gør det, drenge. Gør det, drenge. Gør det seriøst. Det gjorde det, drenge. Det gjorde det. Let's go. I kommentaren. W i kommentaren til hende her. W i kommentaren til hende her. W i kommentaren i hende her. W i kommentaren til Samit, der er et eller andet. Så W til hende, altså 10 Robux. Og hvis I gerne vil donere til mig, så er jeg bare God bless you. Jeg også godt, det er lidt mærkeligt navn. Men lad os lige skifte vores gårde til 6. Sådan der. Og hvis I lige kigger derinde, så er det sygt, det der skete der. Jeg synes, den top donate, det er ham her. 200 donate i dag. Han var jo syg op i Ojo. Så det var bare det for i dag. Så vi siger bare peace out.